Så det er altså bare en instruktion til en lektievæsenstime, hvor I kan lade rigtig lektievæsen. Og det er, så får vi også, man kan sætte til de følgende dag. De følgende dag ender faktisk organisere noter for ugens undervisning. Det er det, at de her en mapper kommer ind, og sådan har fået for at organisere sine noter, som også kan tænke på. Altså, Marco, er der fritt slag til at lave lektie, når man er færdig med sidste dag? Og nu vil jeg selvfølgelig have oplagt at fortsætte med sin engelsk lektie, men hvis man har nogle andre, som er mere presserende, så kan man gøre det. Ja, det er sådan noget dansk stil for. Hele skoleåret gælder den engelske oversættelse og spekulativitet. Nu er det så, at den person, som har lavet den her plan, er ikke engelsk.